Ja, så er vi i gang. Første opgave, det var noget med, at hornen ikke virker. Der var lige trådt i hornen der. Det var Martin Jensen op fra Ugerhøj, der fik fyret hornen af allerførst. Det ser ud. Der var det. Det ser ud som om, at René Agerskov, han er på banen. Udvognsmotor, en forbedyse, der skulle have skiftet tandrand. Det er en naturlig opgave ude fra det virkelige liv. Og vi skal stadigvæk huske alle de opgaver. Det var på 30 minutter. Så når de herrer kommer hjem, så er der kun 30 minutter til opgaverne i eftermiddags. Og der er sket noget. Vi har Martin Jensen i gang. Vi har en ny Danmarksmester 2010 ved PM for mekanikere på Autoteknikmessen i Odense. Han får en håndtryk af Martin Hansen. Og det er flot. Der bliver skiftet kontrol her. Tak skal du have. Vi må sige tillykke til Martin Jensen med den flotte indsats. Og så kan vi jo kun håbe på, at når han kommer videre til Korea, til Kia VM, at han så gør en lige så god figur og kan gøre Danmark stolt. Super præstationer af begge to. Skal vi ikke give begge to en stor hånd? Generelt set kræver det jo mandsmod af alle deltagere overhovedet at stille op i sådan en konkurrence. Opgaver på 30 minutter. Folk, der kommer og kigger tæt på. Man er meget nervøs. Det kræver mandsmod. Det er rigtig flot. Satans også. Hvor tæt var du på? Jeg havde lige målt tryk op i filteret. Ja, før eller efter? Efter. Ja. Der var ikke noget tryk. Nej. Men jeg må nok ændre, jeg var lidt mere henne i brændstof på min tank. Det var jeg også, det startede jeg også. Ja. Jeg kan ikke finde vores sikring eller ej. Jeg laver bare ifølge det, de gør. Ja, det kan godt. Men noget, fik du målt tilgangstryk? Ja. Jeg målte lavgangstryk, der var ingenting. Og jeg havde jo... Vi kan lige opsummere fejlene, eller løsningerne. Hornfejlen, det var en relæfejl, hvor der jo så var en fejl inde i relæet, og der skulle fejlsøges på det via diagrammer, og der blev brugt måleudstyr, så der på sko og multimeter i brug. Og det blev skiftet efter samtale med dommeren. Og den anden fejl, der blev der både brugt diagnosetest, det var, at bilen ikke kunne starte. Det er jo common rail biler med, jeg skal huske at sige, det er Fiat-motorer, der ligger i. Dem er Opel ikke så gode til at lave selv. Hvor den ikke kunne starte. Og det endte jo ud med, at der blev skiftet et brændstoffilter herovre. Det var simpelthen tilstoppet. Men der er mulighed for på sådan en moderne bil at så koble lynkoblingerne fra, sætte noget måleudstyr imellem for at se, om der kommer tryk op, fødetryk. Fra pumpen om i tanken. Det var godt gået. Super tid. Er det i orden, den driver med dieselolie? Ja, der drypper lidt ned under, men det er jo den, der først fik den i gang. Det virkede. Jeg vil gerne overrække mikrofonen til Kim Lisander fra Motormagasinet. Vi skal lige have flyttet nogle ting, så vil Kim foretage præmieoverrækkelsen. Ja, her fra Motormagasinet vil vi også sige tak for et godt arrangement til både sponsorer og til alle de mange deltagende skoler, der har været med til at sætte det her op. Ikke mindst også til deltagerne, som har gjort det så glimrende. Vi havde et enkelt afbud, men 19 gennemførte, og det er vi rigtig, rigtig glade for, at de mekanikere har stillet op til det her. Jeg synes, vi skal se nummer 3 på skamlen først. Det er René Laursen fra Belat. Tillykke med det. Lad os give ham en ordentlig hånd. René, han er den heldige vinder af et lastholdersæt og en stor, flot tagboks fra Hylov til 7.000 kroner. Og vi skal se nummer 2 på skamlen. Det er René Agerskov fra Agerskov Auto.
som vinder af Autoteknik, vinder af DF for Mekanikere 2010 her på Autoteknik. Det er Martin Kos Jensen fra Uberhøj Silkeborg. Han står over Vandrepokalen, der sidste år blev vundet af Christian Rytter fra Bosch Car Service i Sæby. Den går nu til Silkeborg, hvor Martin kan få lov til at stille det på sin værkstedsbus eller et eller andet, sin firebænk, whatever, derhjemme. Og vi skal lige sige, at gaven til René på andenpladsen, det er et flot Alpine-sæt, sponsoreret af Dansk Biludstyr. Jeg håber, du har en god bil, hvis jeg lige. Og til vinderen, Martin, du skal ud og køre Formel 1. Yes! Og det har du ikke prøvet før? Nej. Nej. Og turen er til Ankerstorp i Sverige, og den gavmilde sponsor er F1 Driving Team, som jo arrangerer ture derop til, og blandt andet også til Belgien, hvis der nogen skulle få lyst. Vi har også brochurer til at ligge herovre. Vi arrangerer måske en læsertur for dem, der kunne være arrangeret for at få lyst til at tage med på cykelturen og følge Martins fodspor, måske samtidig. Det må vi lige se til. Men tillykke med det alle tre. Tak. Jo, vi ses om 3 år i Bilund Auto. Vi ses om 3 år. Hvordan kan det være, at du er kommet med til det her finale her i år? Jamen, jeg blev opfordret til at stille op af Autobranchens Udviklingscenter i Frederikshavn. Jeg har deltaget i mange andre konkurrencer før med Kia. Har jeg været til Danmarksmesterskab og Europa og verdensmesterskab også. Så nu bød chancen så her også, og så var det om at gribe chancen. Og det har jeg da absolut ikke fortrudt. Var det mere svært, end når det var med Kia? Den første dag var lidt anderledes, fordi det ved Kia det har været meget teknikopgaver, ren og skær fejlfinding, hvor den første dag i denne konkurrence har været mekanisk arbejde. Og specielt rodereparationen, den var jeg meget spændt på. Ikke noget, jeg laver ret tit, så jeg har forberedt mig lidt til den, men det var stadigvæk med spænding. Så du var nervøs over det? Absolut. Hvad var det værste ved det her? Ja, det var nok tanken om publikum til at starte med, men når man først var i gang med konkurrencen, så er det jo lige meget. Så ser man ingenting. Så jeg har haft en rigtig god oplevelse med det her. Hvad er det næste, du skal? Jeg skal til verdensmesterskab for Kia-teknikere i Korea i slutningen af oktober. Det foregår i Korea, så det bliver en super tur derovre. Og så skal jeg jo selvfølgelig ud og køre Formel 1 snart. Min hovedpræmie. Men kører du til dagligt også? Jeg kører selv lidt rally for sjov, så det bliver jo absolut sjovt at prøve en Formel 1, og nok rimelig kedeligt at prøve rallybilen bagefter. Så du stiger i graderne? Der er et nyt mål der så. Vi siger i hvert fald tillykke herfra. Tusind tak.